Hvorfor tror du, at mobning opstår? Det har vel noget med generelt trivsel at gøre, tror jeg. Om man har respekt for hinanden, eller man ikke har respekt for hinanden, når man sætter sig selv i centrum og i første række, eller man også tager sådan pænt hensyn til hinanden. Hvad synes du, at man kan gøre ved mobning? For det første så skal man jo sige til, hvis man bliver udsat for mobning. Og som voksen, hvis man ser mobning, så har man også en pligt til at gribe ind og gøre noget ved det. Hvordan man så lige præcis kan gøre det på bedste måde, det er svært. Hvad synes du om, at mobning kan påvirke folk så meget, at de vælger at begå selvmord? Det kan man jo ikke synes godt om. Altså, det er ret uhyggeligt, hvis ting kan få lov til at komme så langt. Og hvordan man kan tage det, inden det kommer så langt, det er der noget, der skal arbejdes virkelig meget. Hvad synes du er værst? Mobning i virkeligheden eller mobning på internettet? Jeg tror, det er værst på internettet, fordi det er sådan sværest at komme til livs, fordi sådan, man kan bare gemme sig bag skærmen og bare skrive alt muligt. Det kan man ikke sådan rigtig i virkeligheden. Hvad synes du om, at mobning kan påvirke folk så meget, at de vælger at begå selvmord? Det er jo sindssygt. Så er der noget galt. Hvorfor tror du, at mobning opstår? Jamen, hvorfor det opstår? Det opstår vel, når folk har lavet selvtid og ikke har andet at tage sig til. Hvad synes du er værst? Mobning i virkeligheden eller mobning på internettet? Mobning på internettet. Hvorfor? Fordi at hvis det er mobning på internettet, f.eks. over forspring, så er det fordi folk ikke tør at vise sig og vise, hvem man er, fordi man har så lavet selvtillid, og man lader det gå ud over. Hvorfor tror du, at mobning opstår? Altså, jeg tror, det er meget at gøre med sådan forskelligheder, at folk er forskellige, og de har ikke sådan evnen til at respektere hinanden.